Det her, det er lyttecirklen, en lydinstallation i udstillingen Væren, Værket, Verden. Og her kan man høre fortællinger om at leve i Holstebro med kunst og kultur igennem de her 50 år. Der er over 40 fortællere, der har fortalt nogle af de mange fortællinger. Og dem sidder jeg lige nu og lytter til og klipper dem ud, der skal kunne høres her i musik. Så det glæder jeg mig til at præsentere. Hej, jeg hedder Sofie Jær, og det er mig, der er billedkunstner på den her udstilling. Og jeg har været så interesseret i at se på alle de her fantastiske masker, som museet har her. Og når man først tager fat i de her masker, så gemmer der sig alle mulige fantastiske overraskelser, som jeg har været meget, meget interesseret i at gå tættere på, før jeg fik lov til at gå i arkivet. Og det, der interesserede mig hele tiden, det var at gå tæt på den her anden side af masken, det vil sige den her glemte, gemte side af masken, som jo er det, man ser indefra, hvis man er så heldig at få lov til at vinde masken op. Og det er jo, hvad man ser her. Og grunden til, at jeg så har valgt den her som en gennemgående maske, det er, fordi jeg synes, der var så mange fine kontraster i materialet. Det, vi ser her, det er manden Poul Holm Olsen, der selv har siddet og bygget de her fine konstruktioner. Men hvis man kigger på selve masken, så ser man jo alle mulige fantastiske ting, som masken har fået gennem tiden ved de her ting, hvor træet ligesom er gået i opløsning, og hvor jeg ved ikke, om det er termitter, der har boret sig ind igennem det her. Det kunne godt ligne det. Men det er netop en ting af det, der har været i den afrikanske kultur, at maskerne også fik lov til at ældnes, og så gjorde man det, at man bidrog med så at lave en ny maske, en kopi af den her maske. Så velkommen til Maskernes Land.